Du skulle ikke tænke så meget på døden. Du har ret, Anne. Men jeg kan ikke komme bort fra det. Nu blev min død bestemt. Hvem skulle ønske dig død? Nej, hvem skulle vel det? Anne, ønsker du mig aldrig død? Ja. Hvorfor skulle jeg det? Først det, at jeg har gjort dig stor uret. Jeg spurgte dig ikke, om du ville være min. Jeg tog dig. Jeg tog dine unge år. Den uret kan jeg aldrig gøre god igen. Ja, det er sandt. Mine unge år har du taget. Glæden har du taget. Jeg har brændt efter en, jeg kunne elske. Jeg har drømt om et lille barn, som jeg kunne holde i mine arme. Men ikke engang det gav du mig. Du spurgte, om jeg aldrig har ønsket dig død. Jo, det har jeg ønsket 100 af gange. Jeg har ønsket det, når du var hos mig. Jeg har ønsket det, når du gik fra mig. Men aldrig har jeg ønsket det så stærkt, som siden Martin og jeg. Martin og du? Ja, jeg og Martin. Nu ved du det. Derfor ønsker jeg dig også nu dødes. Dødes. Martin! Martin! Far! Hvad er det?